Her er Frede. Flamingoen Frede. Frede han bor i Odense som en af de eneste flamingoer fra Afrika. Han kan godt lide film og serier, men han elsker teateret. Julen nærmer sig, men det vigtigste for Frede er Momentums nye julekalender. Han har hørt, den omhandler 100 års filmhistorie, ligesom deres næste forestilling, Evigt Solskin. Derfor er Frede afhængig af Facebook, så han kan følge dem overalt. Han glæder sig så meget til at gætte med den 24. november på Momentums Facebook-side og vinde awesome præmie. Det er jo en konkurrence. Mit navn er Jens Odgaard Olsen, og min yndlingsfilm, den er... En af mine yndlingsfilm, det er... Min yndlingsfilm, det er... Min yndlingsfilm, det er...